I lyset af fortid kan nutid blegne, og fremtid køre i grøft eller sejne. Under trykket fra byrden af de minder, man har, dannes sorg i sjælen og efterlader arm. Men ar kan mindes en afgivet mening, hvis man samler det hele i skøn forening. Så gå ind i anbragt, se og lyt, måske du vil lære at tænke nyt. Det var mit lille bidrag. Det er dejligt. Det er en god introduktion. Ja, ja. Danmarks Forsorgsmuseum har lavet en ny udstilling, der hedder Anbragt, som fortæller om børns anbringelser fra 1890 til 2023 med deres egne ord. Og den skulle I tage og gå ind og se. Jeg har jo en bamse, der er sådan en lille dalmatinerhund. Og jeg synes bare, den minder meget om, altså sådan, jeg har også nogle steder, hvor det sådan skallede helt af, fordi jeg har siddet og nusset den. Jeg har to storsøskende. Den ene, der er 14 år gammel. Hun bor også sammen med mig på det her bosted. Kære moder, tak for brevet. Jeg bliver altid så glad, når jeg får brev fra dig. Jeg længes efter at høre fra dig. Du kan tro, jeg glæder mig, til du kommer herud. Det der savn, hvor er dem, der skulle passe på en, når man rækker sig ud efter dem hele livet. Nej, selvfølgelig. Man det. Det holder aldrig op, ja. Nej. Og det er jo det, hvor jeg bliver så satansomt. Efterværende er navnet på den støtte, som tidligere anbragte mellem 18 og 23 år kan få, når deres anbringelse slutter. Det er langt fra alle, der får det. Og som anbragte skal man ofte selv søge om at få det. Synes du, at alle anbragte automatisk tilbydes efterværende? Jamen det er jeg jo ikke et øjeblik i tvivl om, men jeg synes, alle svarene bliver jo gemt. Ja. Fordi der kan jo lige pludselig komme nogen, der skriver et eller andet derinde. Ja, fordi man kan nemlig også kommentere, at det er ikke bare ja nej. Nej, nej, det er ikke. Og det er det, jeg tænker i det hele taget med det her. Fordi I fortæller ikke kun, synes jeg, historien om, hvor skidt det var. Forsorg er jo, det er jo stadig noget, folk gør med hjertet, ikke? Ja. Altså, man kan jo tænke sig bedre om, ja. Ja. End man har gjort. Og hvis ikke vi lærer os, at det vi har gjort. Så gør man jo de samme fejl. Præcis. Og det, er jo... og det synes jeg viser så skide godt. Ja.